Vi er vant til at købe mange forskellige ting på internet efterhånden. Bøger, mobiltelefoner og legetøj. Vi er godt klar over, at køb af gravsten på internet er noget nyt. Det kan være en personlig og svær proces, og derfor skal du have al den tid, du skal bruge til det. Her på Online Gravsten kan du sidde i ro og mag og selv vælge dit design. Du vælger mellem forskellige sten, størrelser, modeller, skrifttyper osv. Når du har valgt dit design, får du et billede af, hvordan det nogenlunde kommer til at se ud. Det er dog en digital løsning, som computeren har skabt. Den her løsning kan du dele med familie og pårørende, og I kan blive enige. Men I kan være sikre på, at når I har sendt ordren til os, er der altid en stenhugger, der sidder og vurderer jeres design i forhold til den enkelte sten. Det kan være noget med tilpasning i forhold til skriftstørrelse, noget med linjeafstander, der skal være plads til et ekstra navn, eller hvor dekorationen sidder helt rigtigt. Vi lever af at have tilfredse kunder, og der er aldrig en sten, der går afsted for os, inden vi selv er tilfredse. Skulle der være en i den anden ende, der ikke er tilfreds, så skal det selvfølgelig laves om. Vi er en online butik, men vi lever af service, og er der noget, du er i tvivl om, er du altid velkommen til at kontakte os og få hjælp.